Ja, vi er næsten i mål med aftens program. Prøv at høre, du skal lige vente. Hey, du skal lige vente et øjeblik. Vi er næsten i mål med aftens program, men før vi slutter helt, så er der underholdning ved ballonklovnen Vietnam. Velkommen til dig. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Ballonklovnen Vietnam. Vi skal se et ballonnummer. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Ja. Alt med ballon. Alt med ballon. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Alt med ballon. Alt med ballon. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Alt med ballon. Alt med ballon. Du kan gøre alt med ballon. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Alt med ballon. Alt med ballon. Ja, det siger du. Og lad os så se et ballonnummer. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Alt med ballon. Alt med ballon. Det er ballonnummeret, vi har set. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Tak for nu. Alt med ballon. Kig med igen, næste gang der bruger by night. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Alt med ballon. Det er fint. Alt med ballon. Jeg kan gøre dig alt med ballon. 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 Jeg kan gøre dig alt med ballon. Alt med ballon.